Hej alle sammen inde på Frederiks blog. Ja, jeg er Frederiks gode ven. Jeg hedder Jesper. Frederik, han ligger inde på sit værelse og er syg i dag. Men så har jeg lige lovet at overtage bloggen i dag. Fordi at mig og Frederik, vi er nemlig allerbedste venner. Så jeg synes lige, vi alle sammen skulle ønske ham en god bedring. Ja, og bare rolig Yrsa af ind og passe på ham. Yrsa, det er en af pædagogerne her på institutionen. Nå, men jeg har i hvert fald lovet, at jeg gerne vil synge en lille sang i dag for Frederik. Sådan så at han nok kan blive god igen, ikke? Og jeg har et lidt dårligere kamera end Frederik, men det må jeg altså lige leve med. Ja, min mikrofon den kan jo godt larme en lille smule. Men jeg vil i hvert fald synge den her for jer nu. Skru lige op her. Sådan. Øj, den startede lige lidt, før jeg var klar på det. Lately I've been losing into sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Ja, jeg skal ikke lige begynde endnu. I see this life like swinging wine, swing my heart a line. The sun singing on the fun. Oh, I heard it all young, but I'm not that bold. I don't think that world is sold. I'm doing what the world. I feel something so right, but doing the wrong thing. I feel something so wrong, but doing the right thing. I could lie. Everything that kills me makes me feel alive lately. I've been loving you to sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Ja, nu kan jeg ikke mere, for jeg har også fået en i stemmen. Men jeg vil bare lige sige tak til alle jer, der har kigget med. Og jeg vil bare sige, at jeg stopper ikke. Og jeg ved godt, at der er mange, som ikke kan lide, når vi synger mig og Frederik. Men det er det, som der holder os op og gør os glade. Og vi føler virkelig, at vi gør noget, som vi er gode til for en gangs skyld. Hele vores liv har vi bare ikke været gode til noget, og nu er vi bare endelig gode til noget. Og der vil jeg bare lige sige til Frederik, at jeg elsker dig. Og da jeg sender den her video til dig nu, som du nok allerede har fundet ud af. Og så synes jeg bare, at vi skal blive ved med at gøre det her. Og så god bedring, ikke? Og så skal Yrsa nok passe på dig derinde, ikke? Jeg elsker dig. Og nej, Frederik, vi er ikke bøsser.